Det er, hunden skal slutte op. Ja, undergang, ja. Så prøv at gå et skridt til siden. Og... Ja, den er godkendt. Er hopfyret godkendt? Ja. Sådan, hvor er du dygtig. Og så har vi, når den skal sætte sig, når du stopper. Ja. Skal jeg lige have min hund til at spise en skuffe, ikke? Mm. Du er dygtig. Hvor er du dygtig. Mm. Ja. Ja. Så skal vi hen, hvor den søger ind på plads foran dig. Eller fra foran. Plads. Ja. Og uden at jeg giver den tegn, ikke? Jo, vi prøver. Plads. Ja, hvor er du god. Han sidder lidt ind foran dig, men... Hvordan det var. Nu sidder den lidt ud. Plads. Sådan det her. Hvor er du dygtig. Nu skal vi til den, som kræver koncentrationsbesvær, specielt for sorte labrador, men du ligger rigtig pænt nu, Nico. Så skal den sidde ved siden af dig. 2 sekunder. Ja. Klar. Plads. Nico. Jamen, det er lige meget, så han skal kunne alligevel. 1, 2. Ja, det var godt. Hvor er du dygtig. Supermanden. Supermanden. Ja, Supermanden. Supermanden. Pas. Og så prøv at kigge fremad. Jeg prøver lige en gang Ja. til, hvor jeg så kigger frem. Pas. Ja. Ikke? Altså, han kigger jo, men... Ja. Og det var det, vi skulle træne, ikke? Men det er meget tydeligt, når du kigger lige frem, så ændrer han lidt adfærden. Ja. Men det skal jo bare trænes. Ja. Tak. Så stopper vi her. Plads. Du er dygtig. Super dygtig. Dygtig. Godt. Tag bare lige en gang til. Plads. Du er så skrab. Ja. Ikke? Den er her. Du kan finde den. Men jeg ved ikke, hvor den lander. Et eller andet sted. Stand den. Tak. Ikke? Plads. Og så prøver vi 5 meter. Prøv igen. Check. Værsgo. Super! Super, dreng. Super! Hvad var det, der var svært ved den øvelse? Det var, han holdt kontakten. Mm. Han holdt ikke kontakten så længe. Han gør sådan der, og så siger jeg ærgerligt. Ja. Fordi han skal ikke have muligheden for at komme igen. Nej. Altså, det er det, jeg synes, der har været lidt sådan. Super! Woohoo! Hvor er du dygtig! Her, vi skal have lidt løb.
prøver lige tilbageløb, ja. Nikolaj. Stop det. Dygtig! Ja, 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 ja. Der er også lidt tendens til at komme lidt ud og flagre med bagparten, når han løber, men det kan du se. Glæder mig til at se. Hvad var det så? Så var det højre om. Højre om og venstre om og helt omkring. Vi starter med højre. Jeg behøver ikke at se hovedet af mig selv. Jeg vil gerne se mine ben. Ja. Det så fint ud. Jeg tager lige en højre til. Du er super dygtig. Ja, den fik vi så ikke lige så meget. Du var lidt tæt på. Ja, ja. Det skal også vente. Super. Ja! Hvor er du dygtig. Jeg skal lige have en venstre mere. Du er super dygtig. Ja. Ja. Super, hvor er du bare god. Vi skal hen omkring, ikke? Omkring, ja. Super. Værsgo. Ja! Woohoo! Og super flot. Prøv at have godbiden lidt længere nede. Ja, dygtig! Super, dygtig! Ja! Dygtig! Det er der, vi tager vi noget. Det er også fint. Du er dygtig! Du er dygtig, mus. Ja, du må gerne sidde foran. Du er dygtig! Det kan Hvor er han du godt. god. Så skal han tage klodsen fra hånden på kommando. Okay. Nej. Ego, sæt dig. Tag min. Super, hvor er du dygtig. Ja, du er dygtig. Tag min. Du er dygtig. Og hvad var det så, den skulle Så holde? jeg skal samle klodsen op på jorden spontant. Okay. Ja! Woo! Du er dygtig. Super Men dygtig. den tykker ikke engang, det er tarveligt. Super! Ja, du er dygtig! Hvorfor kommer der så mærker, hvis den ikke tykker? Det ved jeg ikke. Ja, så skal den samle klods op fra jorden på kommando. Plads. Plads. Tag min. Ja! Wow, hvor er du dygtig! Du kan sgu ikke skræmme livet af den. Kom, plads. Prøv igen. Ja, okay. Ja, fint. Tag min. Ja, hvor er du skrab. Du må ikke tygge i den. Nej, jeg skulle ikke sige. Det fik jeg sagt for tidligt. Så var det det med at holde den i. Ja, der vil jeg gerne have, at han sidder plads på det. Ja, men ja, hvor det burde jeg også have gjort. Men, Hold fast. Du er dygtig. Elisabeth, Elisabeth, du skal lige gå væk. Vi er ikke færdige. Jeg kan ikke slippe den, så tykker han i den Ja. så længe som... Ja. men det er fint. Nu bliver klodsen lagt ud, så den er lidt synlig i højt græs her. Den er der, så ser vi, om hun finder den. Tag min. Tag min. Ja! Woo! Hvor er du dygtig! Hvor er du dygtig, drengen! Wow, hvor er du god!
Bliv. Nu skal klodsen så gemmes helt. Tag min. Tag min. Ja! Ah, du er god! Hvor er du dygtig! Wow, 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 wow! Du er dygtig. De kom.